rejser rigtig meget, så det er rigtig, rigtig fedt at have en periode, hvor man kan fokusere 100% i træningen og virkelig bare kunne fokusere på at bygge på sin fysik og sit spil. Det er virkelig, virkelig hårdt. Det er noget af det hårdeste, jeg nogensinde har trænet. Vi bliver presset virkelig, virkelig hårdt igennem. Der er ikke så mange af de her benhårde pas igen. Der er den her uge næste uge, så begynder vi at tune mere ind mod, at vi skal være skarpe i kampsituationer, så vi kan stå skarpest muligt til VM. Selvom det her det er pisse hårdt, så nyder jeg det sådan set også, fordi at det er, altså når man står i det, der er det virkelig tungt, men når man sidder her bagefter, så er det også, tænker man fedt, at man er kommet igennem det.